Tour de France starter i morgen. Shit, man. Og hvor starter det? Det starter i Danmark. Nej. Fuldstændig landet, ikke? Jeg var fuldstændig. Ej, hvor er det stort. Lad os lige nyde det moment her. Første og eneste gang nogensinde. Holy shit, man. Det er fandme stort. Prøv lige at overveje, det er Danmark. De skal virkelig nyde. Ej, hvor er det stort. Tour de France i Danmark. Hvor er det vildt. Hvor er det vanvittigt. Lad os lige klappe til alle dem, der har været connected, der har ramt toppen for at få det igennem. Eller for at få det igennem i Danmark. Alle dem, som har som simpelthen, jeg vil ikke sige slikket røv, men altså, som virkelig har pleaset at være lækker. Få overbevist ledelsen Tour de France om det her. Det er fandme stort, ikke? Der er Kronprinsen, der har ramt toppen. Lars Løkke har også været meget med. Og så er der 1000 andre, som har ramt, ikke? Så en stor tak til alle gutterne, som har ramt den. Alle gutterne, der har fået det i Danmark. Og kæft, hvor er det stort. Det er fuldstændig vanvittigt. Ej, hvor er det stort. Okay, og så er der dopingshop i turen. Ej, lad os nu lige se, ikke? I gamle dage var det sådan noget, det var helt normalt, der ved, før turen startede. Der var helt normalt, så var der kæmpe doping lige før turen startede, eller under turen. Det mest berømte Festina-skandalen i gamle dage, hvor hele Festina-holdet med Virenke spidsen blev kylet ud af Tour de France, ikke? Og så videre, så videre. Så var det det år, hvor Ivan Basso og alle mulige geder også røg ud, lige før Tour de France starter, Operation Puerto og så videre, så videre. Doping, du ved, Armstrong har mistet alle sine titler, 7 titler i træk på grund af doping, og så videre, så videre. Ulrik har været dopet, Chris har været dopet, Pantani har været dopet, og så videre, så videre. De er alle sammen fucking dopet. Men ved du hvad, røg fra indrømmet doping, Jesper Skiby, Nicky Sørensen, og så videre, og så videre, og så videre. Ved du hvad? Jeg har det sådan her, ved du hvad? Der var altid været doping, og de hammer dopet i feltet stadig. Selvfølgelig er det det. Selvfølgelig er det det. Det er de bare. Hvis du skal ramme det helt syge niveau, du vinder altså ikke Tour de France uden at være dopet. Ved du hvad? Det er også ligegyldigt. Lad os lige se, hvad der står her. Ikke? Dansk politi torsdag morgen men op på Bahrain Victorious Hotel. Hvad det hedder? Det skete på foranledning af franske anklagemyndigheder. Okay, så er det franske politi, der går amok. Ja, på baggrund af København oplevede, at franske betjente deltog, okay, som også betyder, på baggrund af en retssag mod fransk politi, som led i gang med at være efterforsket i Frankrig, har Københavns politi gennemført retssagen på hotel i Brøndby. Der er tale om efterforskning, der blev gennemført af fransk politi, hvor vi henviser dem for yderligere kommentarer. Politiet er ikke yderligere, nej. Ja. De ankom kl. 6 om morgenen med en dommerkendelse, og så er det bare op. Ja, for at give stille og roligt. Ja, ved du hvad. Men det er, hvad det er. Det er, hvad det er, at de bare ender, der bare doping og så videre, så videre. Det er det er jo behageligt. Lad os håbe, vi kan være fri af noget doping. Jeg synes ikke, vi hører så meget om doping mere. Ligesom, altså, jeg vil ikke sige, at jeg glemte det, men vi skal også videre i livet, der ved, ikke? Og ja, de gik og dopede. I fodbold spiser de gigtpiller og alle mulige andet for indsprøjtning og så videre, før de skal spille og så videre. Det er jo en kæmpe business med så mange penge i sporten, at ja, ved du hvad, der er doping alle steder. Det er der i større eller mindre grad, der doping alle steder. Det er der bare, så må man. Så kommer det an på, hvad der så er på dopinglisten, og hvad der ikke er på dopinglisten, ikke? Så ja, det er forfærdeligt, men ved du hvad, det gider ikke bruge så meget tid på. Prøv lige at se det her billede hernede her. Prøv lige at se på det her billede hernede, ikke? Tour de France, og så Storebæltsbroen. Ej, hvor er det stort. Altså, det er lige før, blev rørt, ikke? Altså, det må jeg sige, så stort er det her. Ej, Tour de France over Storebælt. Altså, jeg mener seriøst, nu har jeg også så meget passion Tour de France. Jeg har set det, du ved. Siden 93 eller 94, hvor jeg solgte første gang, så har jeg set det alle årene, undtagen de sidste 2 år. Jeg har solgt stadig noget de sidste 2 år, men jeg så ikke alle etaper sidste år, fordi jeg fokuserede på stream. At det er så. Tour de France er fuldstændig vanvittigt. Og vi håber selvfølgelig på et eller andet dansk succes. Vi håber selvfølgelig på det. Det bliver kæmpestort det her, og jeg lover dig for, normalt er mange i Danmark til Tour de France. Men når det er i Danmark, det bliver helt vanvittigt. Og så vil der også være flere, som vil se Tour de France, som ikke normalt ikke ser det, fordi at det så har været i Danmark. Det er det er så vanvittigt det her, ikke? Det eneste der større for mig, det er altså VM i fodbold i Danmark, måske EM i fodbold i Danmark større, men det her, det er fandme stort. Vi glæder os til det, ikke? Så jeg er lidt dopet. Prøv at se, hvor det er vi har lavet, mand. Hold kæft. Jeg så kørte over Storebælt for en måned siden. Fremragende lækkerhed, ikke? Det gjorde jeg, ikke? Så det var fremragende lækkert, ikke? Og så, ja, så må man lige se, hvad de skal over til. Ej, det er om 2 dage. Om 2 dage. I morgen er ikke start. Det bliver ikke gigastort, men det er, hvad det er. Det er stadig København, så altså, vi skal se det, ikke? Og ja, så kommer Storebælt, og så 3. etape, den har jeg ikke så meget styr på, men det bliver også spændende, ikke?
i Danmark. Ej, det er lækkert, ikke? Nå. Og husk nu, som altid, ikke som altid, du kan stadig være med på holdet.dk. Hvis du ikke har lavet et hold, så ind og lave et hold. Du kan enten lave et gratis hold, eller du kan betale 69 kroner eller 79, som jeg har gjort. Jeg betaler 69 for at være med, og så kan man så kan vi deltage i vores egen lille liga her, ikke? Turspiller, ikke? Turmanager, ikke? Spil nu. Og så går man bare ind her i miniligaer, tror jeg det er, miniligaer, og så skriver man Drakimis, det hedder vores liga. Og jeg lavede den i går, og jeg vidste ikke, hvor mange der ville join, men altså, vi er 23 inden nu. Prøv at se her. 23 inden, ikke? 23 inden, Tour de Mormor, Team Liggehed, Team Marie, Tallerkenslæggerne, Ringe Kyllinger osv. Zweidorf er med, Jobbe med fløde på terrassen. Ja, ja, alt og ikke? Gassers Connector, ikke? Så ja, og det er mig det her, Draxi 69, det er mig, ikke? Så ja, der er bare med at komme ind og være med, og så laver vi video hver dag, hvor vi ser, hvem ligger nummer 1 og så videre. Jeg har hørt ud af lille øjenkrog, at hernede, ikke? Så jeg har med, der hedder William hernede, ikke? Altså Gaming Willy, han skulle være giganørd til det her spil her. Han går efter at vinde, hele lortet. Så jeg håber, der er nogen, der kan give modstand, fordi her, jeg forventer, at Willy, han vinder den her. Han vinder nemt her, fordi han er virkelig, han går virkelig meget op i det, ikke? Så håber nogen kan slå Willy hernede, ikke? Game Willy, for at se om nogen der kan ramme niveauet, ikke? Så ja, joinholdet.dk, Drakimis, hvis I har lyst til at med. Vi er 23 med her. Jeg tror Oliver havde to hold, var det det? Jo, Oliver har to hold med, ikke? Så vi er 22 nok, eller hvad det er, men det er virkelig lækkert. Tak fordi I gider med. Jeg var lidt i tvivl om, hvor mange der vil være med. Men så kan vi jo, som sagt, når VM starter. Nu kommer vi ikke til at gøre det med kvindeholdet, men så kan vi jo. Altså, så VM-holdet starter på et tidspunkt, ikke? VM-fodboldmandet 2022, ikke? Det hold kan vi så også gøre. Det kan vi så også lave. VM-holdet. Nu når vi alligevel skal snakke så meget VM. Så nu bruger vi det her tur. Første gang, vi laver sådan et hold her, så bruger vi det ligesom opvarmning. Og så kan vi også lave VM-manden der, ikke? Så ved jeg ikke, hvad Champions-manden der er. Det ved jeg ikke, hvad er. Men nu skal vi heller ikke gå for meget mok med det her, men det er i hvert fald lækkert. Jeg ved ikke, Premier League-manden der, det ved jeg ikke, om vi kigger på, vel? Men i hvert fald Tour de France her, lækkert. Og så VM-tinger, den kan vi også godt lave. Så kan vi skifte lidt ud, eller vi kan også bare lave et hold, og så videre, ikke? Så ja, join holdet. Det hedder Drakimis, hvis man skal være med. Jeg kan også godt lige sætte linken ned i kommentarerne, eller så kan man bare gå ind på nogle andre videoer, jeg har lavet, hvor at linket er, ikke? Join holdet, hvis I har lyst til at være med, men allerede nu, jeg vil sådan set sige, at jeg er tilfreds, jeg er tilfreds, jeg ved ikke lige, hvorfor den ikke går ind på det der, jeg ved ikke lige, hvorfor den gør. Men lige meget hvad, så, okay, jeg ved ikke, om jeg trykker på den forkerte. Det er, hvad det er. Prøv at se her. Jeg er allerede rimelig tilfreds med, at vi er, hvad hedder det, 23, ikke? 23 her, eller 22, mange det er. Det er allerede ret tilfreds med, ikke? Så selv hvis der ikke kommer flere, så vil jeg stadig være tilfreds. Man behøver ikke være 100, eller mange det er, hvad? Men I er velkommen til at join, og så ser vi, hvem der vinder, ikke? Det er faktisk lidt spændende, ikke? Goddags. Tur starter i morgen. Alt er lækkert. Alt er varmt. Ses på grinden, baby. Hej.